Som I kan se på titlen, så har jeg simpelthen købt nogle nye sko igen. Som I kan se, så er det et par sko fra New Balance. Som jeg har sagt i den sidste video, kunne I være sagde der om, når man skal sende pakke ud. Det jeg mente, det var, kan I se her? Kan I se her? Prøv at se, hvor meget mellemrum der er her. Hvor meget luft der er her og her. Og man kan udfylde dem ved at putte noget pakkefyld i, eller noget bobleplast, eller et eller andet i. Sådan så skokassen ikke rykker rundt. Og det kan risikere, at skokassen går i stykker. Og hvad er det lige, der er sket her? Kan I se? Altså, kan I se her? Skokassen er fuldstændig i stykker. Og jeg kan ikke helt finde ud af, om det er Zalandos skyld. Forresten, jeg har købt de sko fra Zalando. Jeg kan ikke helt finde ud af, om det er deres skyld, om det er PostNords skyld, for det er dem, der har leveret pakken. Fordi at pakken ankom i sådan en her poseagtig, hvor skokassen bare direkte var i. Jeg synes på en måde, det er lidt begge to skyld. Fordi at, jeg synes, at Zalando skulle have puttet den i en papkasse. Det ville være bedre, og så med noget pakkefyld i. Så måske også PostNord, de skulle måske have været lidt mere forsigtige med kassen. Og til de nysgerrige, der måske undrer over, om jeg kommer til at beholde kassen, eller altså den skoboksen der. Og ja, det gør jeg. Det er selvfølgelig super irriterende, at skoboksen er så meget stykker. Men jeg tror dog stadig, at jeg vil sende en klage eller et eller andet til Zalando over, at de skal levere skoen på en lidt anden måde. Fordi som I så leverede de jo i den der pose der-agtig. Det kunne være bedre, hvis de havde leveret den i en papkasse med noget pakkefyld. Men ja, det må jeg finde ud af. Det vigtigste er bare, at skoene er okay. Men ikke nok med det. Lad os kigge på skoene. Er I klar, folkens? Okay, folkens. De ser simpelthen sådan her ud. Så det er et par New Balance 2002 R. Jeg kender ikke så meget til den model igen. Jeg kender faktisk ikke sådan super meget til New Balance igen. Men jeg kender selvfølgelig New Balance 550 og 2002 R og sådan noget der. Og det er et par 2002 R. Og colorwayen på dem hedder bare Grey, så vidt jeg ved. Og det gælder sig selv. De er selvfølgelig grå. Den her silhouette kan jeg faktisk rigtig godt lide. Jeg har sagt før, at jeg ikke så godt kan lide New Balance 2002-modellen. Men nu når jeg kigger på den her i virkeligheden, så synes jeg faktisk, at de er virkelig fede. Skoen kommer i de her lysegrå farver, lavet sådan noget ruskin. Det her ruskin, det føles sindssygt blødt og lækkert. Og sådan lavet det her sådan, jeg ved ikke, sådan noget netmateriale, jeg ved ikke helt, hvad det er, men det er den også lavet af. Og så har den en helt sort sol, både under og ja, ude i siden her. Og så er der selvfølgelig nogle små detaljer, som indet her, for New Balance selvfølgelig. Så står der selvfølgelig 2002 R herude i siden, og New Balance her bagpå. Jeg tænker også lige, vi skal have nogle til den her billede, fordi som I kan se, så det her rusken her. Prøv at se, altså. Det skifter sådan helt farve, altså. Ruskene føles i hvert fald virkelig godt. Og kvaliteten på det her par, det er virkelig også bare i top. Og i skoen medfyldt også dem her bare for, ja, fyldt ud. Men ja, ellers er der ikke så meget med ved skoen igen, vi kan lide. Vi kan også bare lige tage et kig på den anden sko her. Jeg glemte at sige før, at tungen den er også lavet af sådan noget ruskin. Snopperne er grå. Men hvad synes I om den her? Er det kop eller drop? Vil I gå med dem her? Og grunden til, at jeg egentlig har købt en ny sko, det er fordi, at jeg skal snart til Berlin med min klasse. Når den her video kommer ud, så har jeg været i Berlin. Men det her det er filmet før jeg har taget Berlin. I hvert fald det her klip her. Og der mangler jeg nogle nye sko, fordi at jeg skal gå rigtig langt og meget i Berlin. Så derfor skal jeg have nogle nye sko, som jeg kan gå meget med, og som er behagelige på. Det her er mine gamle sko, det er et par Vans New School, og det har jeg også lavet en video med, hvor jeg har unboxet med det hele. De er egentlig behagelige nok at have på, og de er også meget varme at på, men de er ikke så gode til at gå langt med. Og jeg har hørt, at New Balance 2002-modellen skulle være rigtig god at gå langt med og vandre med og sådan noget der. Så derfor har jeg købt et par. Okay folkens, det jeg kommer til at gøre, det er, at som sagt, så skal jeg snart til Berlin her. Eller i hvert fald den dag jeg filmer det her klip her, der skal jeg til Berlin i næste uge. Men når videoen kommer ud, så har jeg været i Berlin, så det er sådan lidt forvirrende, men det jeg kommer til at gøre, det er, at jeg skal jo som sagt have de her sko på til min Berlin-tur. Og så tænker jeg, når jeg kommer hjem fra Berlin, så kan jeg ligesom vurdere skoen der, altså de der 3 punkter over colorway, komfort, alt det der. Det vurderer jeg efter jeg har været i Berlin, fordi så har vi min færdige vurdering der. Så ja, jeg tænker bare, at jeg vil sige, vi ses om, hvor mange uger er det? Vi ses om sådan 2 uger, når jeg kommer tilbage fra Berlin. Nu er der gået cirka
2 uger siden jeg opdagede sidst. Eller i hvert fald på det tidspunkt jeg filmer nu, der er der gået cirka 2 uger. Og det vil sige, at sidste uge var jeg i Berlin i 5 dage. Og jeg har haft de her sko på hver dag i Berlin, altså i 5 dage. Og som I kan se, så er de faktisk stadig i sådan en ret god stand stadig. Man kan selvfølgelig godt se, at de er godt brugte. For eksempel solen her, også under der. Man kan faktisk godt se, at de er brugt. Så det er stadig i rigtig god stand. Det her ruskin her, det er heller ikke blevet så beskidt. Som I kan se, så er der kommet en lille bitte smule jord på. Som jeg har prøvet vask, men som jeg ikke kunne rigtig. Fordi jeg har selvfølgelig ikke taget noget renseudstyr eller noget med over til Berlin. Jeg tror bare, hvis man giver dem lige en hurtig vask på solen her, begge soler, så tror jeg, det vil se nogenlunde nye ud igen. Og jeg tror, at en af grundene til, at de stadig er så rene her, det er fordi, at jeg har brugt den her. Nemlig Karls Kicks Nano Protector. Fordi inden jeg tog til bilen, så sprøjtede jeg lige et par lag med det her Karls Kicks Nano Protector. Og så ventede jeg på, at det tørt, og så er de vandtætte. Eller i hvert fald, der er sådan et lag rundt om skoen, som gør, at hvis de bliver beskidte, så kan man nemt tage noget vand, og så vaske det af. Og jeg tror, at det her Nano Protector, det har virket, fordi altså, I aner ikke, hvor mange gange det her er sket i Berlin-turen. Det er sket så mange gange, at der er nogen, der har trådt på mine sko, eller trådt på dem bagfra. Det her Karls Kicks Nano Protector, det her har altså virket. Og nej, det er ikke en reklame det her. Det er min ærlige mening om det her Karls Kicks Nano Protector. Og nu er det tid til, at jeg skal vurdere skoene. Først colorwayen, derefter komfort, og til sidst prisen, eller værdien, altså hvor meget den koster, og om det er værd. Så jeg tænker, vi starter med colorway. Vi har både nogle lysegrå detaljer her, men også nogle lidt mere sådan mørkegrå detaljer. Og så har vi selvfølgelig en helt sort så. Jeg tror, colorwayen vil jeg give en rigtig god 8 ud af 10. Og så er det tid til komfort. Lad os lige først se dem on feet. Og jeg tror også, jeg vil rose dem for, hvor behagelige de her sko faktisk er. De er rigtig gode til at gå langt med. Jeg tror, jeg vil give komfort 9,5 ud af 10. Og grunden til, at den ikke får 10 ud af 10, det er fordi, at det er en lidt smal sko. I hvert fald til min fod. Og så vil vi komme til prisen. Prisen kommer op her. Det er det, jeg havde givet for skoen. Og de var sat ned fra 851 kroner. Det vil sige, at jeg havde sparet 15%. Men ikke nok med det. Så i forvejen var skoen faktisk allerede sat ned. Skoen var sat ned fra 1.135 kroner til 851 kroner. Hvilket er... Det er et eller andet sådan... 20% eller sådan noget. Omkring der. Så i princippet fik jeg de her sko til 720 kroner eller sådan noget, tror jeg det var. Sat ned fra 1100 kroner. Og for omkring 720 kroner vil jeg sige, det er en udmærket pris, uanset hvilket par sko det er. Så prisen vil jeg nok give en... I forhold til de 2 sidste gange, så er det nogle rigtig dyre sko. De er over dobbelt så dyre som dem fra sidst. Men jeg tror gerne, jeg vil give prisen en 7 ud af 10. Altså, det er ret mange penge. Så jeg har den her sko fået 24,5 point ud af 30. Det er egentlig meget godt. Men ja, det var alt for den her video. Så de her New Balance 202 de er virkelig gode at gå langt med. Og det er helt sikkert et par, jeg vil købe igen på et eller andet tidspunkt. Og apropos med at købe et par sko, så kommer jeg nok ikke til at købe et par sko lige forløbig. Altså nu har jeg købt 2 inden for sådan et halvt år eller sådan noget. Jeg kommer i hvert fald til at tage mig på, indtil jeg kan passe dem mere. Så når jeg kan passe dem mere, så køber jeg et nyt par sko, og så laver jeg en video med det. Men ja, det var altså alt for den her video. Tusind tak fordi I så med. Vi ses.